Det her bør du bruge af salt. Det er bedre end brug salt. Langt mere næring. Det er Himalaya-salt. Du kan se det her. Og der er over 80 forskellige mineraler i. Så det er altså rigtig næringsfuldt for dig. Og meget bedre at bruge i din madlavning til dagligt, i stedet for almindelig bordsalt. Almindelig bordsalt har ikke nogen rigtig næringsværdi eller nogle mineraler. Det er noget, som du faktisk bør undgå. Så den her købte jeg i Netto i dag. Du kan også købe Himalaya-salt i 365, i Føtex, i de forskellige supermarkeder. Så kig rundt. Abonner gerne her på kanalen for at se mine daglige videoer, og læs mere ind på ninasjensunivers.dk. Og vi ses i næste video.